Det drejer sig om at finde en vej, hvorpå det grønlandske folk, som folk nu efterhånden generation for generation bliver sig stadig mere bevidst som et folk, kan gå og efterhånden definere sit forhold til landet, til havet derude, til undergrunden nede under vores fødder, til relationerne til Canada og til Island og til Færøerne og Danmark. Alt det der, ikke? Det er den proces, vi alle sammen er inde i nu. Det var den, der for alvor begyndte der. Og det tog nogle tid før det gik op for mig, at det var alvor i den grad. Finn Lynge ааллартитақ политиккери маанналу нарсами сулиассаалеқинани соқарнингорто априлип уллуиса 22-янни 70-ливоқ тусигассиорнэрмик илинниарфиуп илинниартуиса нааммассиссамаалерсут ааллакаати тассиами марлунгорлугу авитами малиттараат аангут нунаттамат акорнанни сорсуттартутут тусаамасақ укиорпангуортуни нунарсуармиоқатигиит акорнанни нунап инуииса пиниагассаник нугусаатаангитсумик атуиюарниссаанник сорсуутеқарсимасоқ писиннаатитааффик арферник пуисиниллу пиниарсинаанермут аттуумассутеқарлуиннартоқ сулиартапписсууниссамик илисмасақарниссамик накууссусеқарнермиллу пиумасақаатилик ааллаққааммут финлюнге ииффимут ангертууоқ 1972-мили Danmarkip ииффимут илаасортангорниссаа пиллугу таасинеруп киорна илумоортор паасилерпаа таавалу уллормиит уллормут аллатут исуммерлуни. Jeg hører til dem, der stemmer ja til EF i 1972. Det gjorde jeg så. Jeg hørte godt, ligesom alle andre, den der meget voldsomme retorik, der kom specielt her i landet, om hvad Grønland havde lavet der og sådan noget. Men det blev alligevel en overraskelse, meget stor overraskelse og meget tankevækkende for mig at se resultatet af den folkeafstemning. Fordi med en så stærk tilkendegivelse fra det grønlandske folks side, så måtte man altså gå i tænkeboks. Og det gik så op for mig, at den her sag havde helt andre aspekter, som jeg slet ikke havde skænket en tanke. Jeg havde set på EF-spørgsmål som et spørgsmål om social velfærd, først og fremmest. Og jeg stod med de der problemer med hænderne, som kommunen havde, og var optaget af de familier, der klarede det dårligt. Men så gik det så op for mig, at det her har jo helt andre aspekter, som vi slet ikke har beskæftiget os rigtig med før. Der er nogle nationale aspekter i det. Der er nogle folkelighedsaspekter. Eller sagt på en anden måde, det ser ud som om, at der vil komme en tid, hvor man kan sige, at Grønland er inde i en proces af det, man på engelsk ville kalde nation building. Det var det, man kunne se begynde. De første tegn på, at der var sådan noget undervejs. Jeg kan huske, at jeg ændrede mening fra den ene dag til den anden, når jeg tænker tilbage. Jeg kan huske situationen. Og resultaterne lå der, og jeg siger, bevar mig vel. Virkeligheden er en anden, end jeg troede. Finn Lynge, Siumut, 1979-mi, KNRmi, pisortatut sulererluni politikkimi sulinermut akuulerpoq. Taamatullu sulinermini aallartiffigalugu iif parlamenti Belgiami Strasbourgimiittoq. Tassani ukiuni tallimani kalaallini siullersaalluni kisiartaallunilu sulivoq 1979-mi qinigaanermi kiorna. Suliassartassaaroq kalaallit nunaata iifimit anisinnissaa. Kisimiilluni nukittullunili
aniniarluni sulineq imaannaangitsoq ingerlappaa 1985 januarimi piviusungortoq 1982 februarimi nunatsiinni inuit isumasiorlugit taasisinneqarput amerlanerustuteqalaartullu aninissamik taasinerat taanskinaалаккерсуисуиса атаққиллугу аниниссамик киссаатеқарнеқ сулеқатааффигаат калааллинунаат ииффимит анисинниарлугу сулинеқ ааллартиммат ииффимут акерлиусут сулеқатигииффилиорпут анисамик тааллугу тассанилу Finn сулеқатаавоқ. Altså Anissa-processen var jo var interessant, og når man ser tilbage på det, så er det faktisk med stor tilfredshed, fordi det er jo dejligt at føre en stor politisk kampagne, og man så vinder. Det er på en måde endnu bedre, når man kun lige akkurat vinder den. Fordi det gør spændingen så meget større, og altså hvis det var en sikker og selvfølgelig sejr, så havde det ikke været nær så. Det er så interessant, som det blev. Der var mange ukendte faktorer i det. Men det er jo det første eksempel på, at en række politiske kræfter i det grønlandske samfund finder sammen i et samarbejde på aftalte demokratiske vilkår og sådan altså. Vi ser, at det grønlandske samfund fungerer i en politisk stridssituation og gør det demokratisk rigtigt. Men så kom narret helt den efterfølgende proces med at få EF til at godkende udmeldelsen. Det var så en anden historie, ja. Det gik ikke så nemt. Nej, men de ville jo slet ikke acceptere det til at begynde med. Det kunne da ikke være meningen. Altså, for det første, så var man sur på danskerne i EF. Man var sur på den danske regering, for at den overhovedet havde tilladt den her folkeafstemning. Frankrig har jo sine oversøiske besiddelser. Saint-Pierre-Miquelon herovre ved Newfoundland, tæt på os, der ligger nogle franske besiddelser. Og så ligger der nogle i Stillehavet. Og der ligger nogle forskellige steder rundt omkring i verden. Og lige midt i det Indiske Ocean, der ligger der en lille ø, der hedder Réunion. Det er fransk. Det er et oversøisk departement. Og de havde en repræsentant i Europaparlamentet. Han var kommunist. Kommunistpartiet var jo stærkt i Frankrig og velrepræsenteret. Og de havde folk mange steder. De havde en mand i Europaparlamentet fra Réunion. Og jeg kan huske, den der mand fra Réunion, han kom hen og snakkede med mig og sagde, jamen, hvad er det for et trick, I har gjort ved København? Hvordan er det lykkedes? Vi vil da også gerne ud af EF, siger han. Men vi får ikke engang lov til bare at stille spørgsmålet i et brev. Hvis vi stiller spørgsmålet i et brev, så kommer det ikke frem. Ikke? Nej, de bliver centralt styret fra Paris. Det kunne de ikke forstå i Frankrig, at Danmark ville tillade det der. Ikke nok med det, men det var jo det var kun en vejledende folkeafstemning. Ifølge loven, så kan det grønlandske folk kan ikke tage en entydig folkeafstemning her. Det er kun noget, man lægger op til de egentlige beslutningstagere, om de så vil respektere eller ej. Og her havde vi så en vejledende folkeafstemning, som statsministeren uden videre kunne have kasseret, hvis han ville. Det var i en meget lille befolkning i et meget stort land, og det var næsten 50-50, og der var kun ganske få stemmer til fordel for det, som gik imod regeringens politik. Og alligevel, så på mindre end 24 timer, så kom Poul Schlüter og sagde, okay, grønlænderne skal have det, som grønlænderne vil have det. Og det kunne jeg altså. De siger i Paris, de siger i Berlin, de siger i Rom, er det galt med de der nordboer? Hvad er det med dem?
De har ingen forstand på magtpolitik, eller hvad? Nej, det kunne de ikke forstå. Det krævede et stort stykke arbejde at få dem til at acceptere det. Det arbejde blev altså gjort. Jeg tror ikke rigtig, nogen kan forestille sig, hvor næsten håbløs en opgave det er at være alene. En mand ud af hvor mange 500-600 parlamentsmedlemmer. Derfor vil jeg sige, at hans primære opgave, det var jo egentlig at følge med i og have en mening om at komme frem med den om stort set alle de spørgsmål, der var relevant for Grønland. Ikke? Alt. Det kan man selvfølgelig ikke. Så han fik da nogle mærkesager, og det var på et tidligt tidspunkt, så var det var det, som man under et kalder miljø og oprindelige folks ret til at leve af naturen. Og noget, som i dag er blevet noget, alle snakker om nu. Alle har taget det til sig. Det var bæredygtighedsbegreb. Der var Finn en af de aller første, der brugte det begreb, bæredygtig udnyttelse. Og på det tidspunkt der var det jo, altså, han var langt forud for sin tid. Men det, så det, jeg vil sige, det er nok det, vi alle sammen husker som hans mærkesag. Men der har jo han har jo været involveret i 117 forskellige ting i den der tid i parlamentet. I sommeren er Qudadu Europaparlamentsimi laasuttaana finnip. Taamaallu aamma oqaatsit assingitsorpassuat orsinnaamigit. Kalaallunaata avataan paasineqarnaa. Taamanikkut ilaannik paatsorneqartarturuussuarmik kalaallunaa paasineqartarpu. Assarsuusiginnarlu marluutlut aam angalaqasiginnitsin naammattuuarput tas puisit amiisa silarsuam pisariumaneerullutik taamanik pilernaas nalaani Europa angalaqasigippugut finniaam milaau taulu taamailta nuannersuuruussuarmik angalaqasiginnerp taani kiornatigut eqqarsaatigalugu angusaqarpisimaarp kisian annerpaaroq una Europaparlamentsimi kalaallunaa sinniisualugu Europa mi politikerarpassuit kalaallunaa tungasuni erseqqissumik aammalu kukkunaqanngitsumik tatsiginartumik lassugiasigermagu taamaallu inupparuussornut apuunneqarluni kalaallunaa sunaava inuikikkuuppat suni inuusseqarpat qanu siunissarsa aqqissuuppat plaspingartoruussuataana. Vores virkelige fjender, dem kender folk ikke her. Det er først og fremmest IFOR, International Fund for Animal Welfare, og det er HSUS, Humane Society of the United States, de der dyreværnsorganisationer, som er uhyre talstærke og fuldstændig ufatteligt rige. Det er dem, der gør alt, hvad de kan for bevidst at misinformere offentligheden om forholdene i fangstlandene. Det er dem, der gør, hvad de kan for at ødelægge tingene for nordmændene og for japanerne, for namibierne i det sydlige Afrika, som også er sælfangere. Namibierne, som har prøvet på at række ud efter os her i Grønland, og som vi heller ikke gad have med at gøre, fordi man var bange for, at de måske ville stjæle nogle hemmeligheder fra fabrikken i Rarotok, ikke sandt? De har også nogle sælskindfabrikker dernede. I stedet for at se mulighederne og samarbejde med disse fangstlande ude omkring i verden. Vi har meget at lære. Men det er rigtigt, at hele det der politiske arbejde med de der store organisationer, at det er noget, man ikke kender ret meget til her i landet. Man kender visse navne. Man kender Brigitte Bardot. Man kender Greenpeace. Og man kender Verdensnaturfonden og mener, at fordi de taler om at beskytte dyr, så er de sikkert vores fjender, hvilket ikke passer. Og sådan, vi er fortsat så langt væk fra, hvad der foregår rundt omkring i verden, at mange af de oplysninger, som vi får, bliver fordrejet og forkerte. Derfor er det vigtigt for hjemmestyret og for det kommende selvstyre, at de har folk, der specialiserer sig i disse ting,
og som deltager i de internationale møder. Vi har folk i hjemmestyret, der gør det der, og som kan og ved disse ting. Først og fremmest Amalie Jessen, som har været med i mange år i den her type konfrontationer og organisationer. Men en svale gør ingen sommer, heller ikke hvis det er en dygtig grønlandsk embedsmand. Vi skal have en gruppe grønlændere, som sætter sig ind i, hvad det der er for en krig, som ved, hvad det er, disse forbogstaver dækker over, hvad det er for ressourcer folk får, hvad det er strategier, de står med, hvilke løgne de arbejder med, hvilke sandheder de arbejder med, og sådan noget. Ja, vi har også en mand på Naturinstituttet, som også ved meget om de her ting. Men vi skal sikre os bedre, end vi er sikret. Dyrevennerne af de her stærke lobbyorganisationer, de betragtede ham jo nok som en fjende nummer 1, eller en samfundsfjende, eller hvad man nu skal kalde det. De var bestemt ikke begejstrede for ham. Og det var selvfølgelig, fordi han var meget udfarende, meget outspoken, og der var mange medier, der havde øje på ham. Og han havde et kolossalt netværk rundt omkring i verden. Han stadigvæk. Og faktisk er det meget, jeg tror ikke, det er forkert at sige, det er meget hans fortjeneste, at fællefangstsagen gjorde, som den nu gjorde, altså at den faldt til jorden. Det gik altid ikke ud på, at EU pludselig vil til at bestemme, hvordan pelsdyr i Canada skal fanges. Og det vil man så gøre ved at indføre et eller andet direktiv, der siger, at man må altså ikke gå med pelse, der består af skind fra dyr, der er fanget i fælder. Og prøv at sige det meget kort, Finns budskab til EU var, tag og fej for jeres egen dør. Altså lav regulativer for EU, lad være med at lave dem for alle mulige andre lande, andre folkeslag, som jo har en anden kultur, har en anden erhvervsbaggrund osv. Fej for jeres egen dør. Og det endte det jo altså med. Men det var en voldsom, altså virkelig en fight, der optog sindene, optog medierne meget i adskillige år. Lige præcis Verdensnaturfonden er vores eneste rigtige forbundsfælle. Det er ikke en hovedfjende. Der findes sektioner inden for Verdensnaturfonden, som gør, hvad de kan for at modarbejde vores hvalfangst. Det findes. Men ikke Verdensnaturfonden som sådan, og slet ikke den i Danmark, eller Norge eller Sverige for den sags skyld. Ej, det er i Verdensnaturfonden. De uvenner, vi har i Verdensnaturfonden, det er englænder og hollændere, og folk, som vil være vores uvenner, uanset om vi så alle sammen tilhørte den samme religion og bad i det samme kirkerum, så ville de alligevel være vores fjender, de der mennesker. Fordi vi rører ved noget, som for dem er hellige symboler. Men når du taler om de store organisationer, så tænker folk her til lands mest på Greenpeace selvfølgelig. Og der vil jeg så sige, at det er også lidt uretfærdigt, for Greenpeace er ikke vores værste fjende. Greenpeace har faktisk sagt officielt undskyld. De har sagt det i flere omgange. De har været her i landet med deres skib med henblik på at knytte kontakter til grønlandske politikere, så at man sammen kan sikre nogle af de fælles interesser. Og de blev så afvist af grønlandske politikere, da de kom her. Jeg er ked af den modtagelse, som Greenpeace fik, da de var her i Grønland sidst. Der var nogle steder, hvor de blev udmærket modtaget, men de fleste steder, også her i byen, det er jeg ikke stolt af. Det er også dårlig diplomati fra grønlandsk side. Når der står en stor international organisation, og endda står og siger det der uhyre sjældne ord. Jeg ved ikke, hvornår jeg ellers har hørt det. Det der lille, svære ord, det hedder undskyld. Ikke? Og de faktisk bruger det. At man så ikke kan se, at her er
guldindrammet lejlighed til at lave en aftale med dem, der går på, at de så kan lægge tryk på deres Greenpeace-kolleger, for eksempel fra Australien og New Zealand, som er nogle af de værste til at genere os i Hvalfangstkommissionen. Men det hænger sammen med den der guldrandede grønlandske evne til at blive fornærmet. Ikke? Man anser det for at være en ret, man har, at være fornærmet til sin dødsdag. Hvis man en gang fornærmet, altid fornærmet. Jamen, det er dårlig politik. Og det er rådden diplomati. Det kommer man ikke nogen vegne med. Jeg synes, at næste gang Greenpeace kommer, så skal man tænke sig lidt bedre om, før man åbner sin mund over for dem. Han var jo også med til at etablere en udmærket lille organisation i Bruxelles, der hedder European Bureau of Conservation and Development, EBCD, som er den eneste lobbyorganisation af sin art. Altså den arbejder for retten til bæredygtig udnyttelse af havpatdyr eller dyr i det hele taget. Der var han en af medstifterne af den. På den organisation, den lever den dag i dag. Hjemmestyr, jeg bruger den af og til. Ja, det lyder så nemt at sige, at man opretter lige sådan en organisation, men man skal jo altså være klar over, at det er oppe imod nogle så magtfulde og så rige organisationer, der hedder Animal Welfare, World Wildlife Fund osv., som har uhyggelig magt. Og så lykkes det dem alligevel at få stablet sådan en organisation på benene, som den dag i dag eksisterer og er en evig irritation for de store organisationer der, men samtidig altså også det, der gør, at der bliver holdt lidt balance i tingene. Nuumiinunnguorpoq aleqani iita heedviilu peqoriartoqatigaluit angajoqqaavi taamanikkut aapariit qaqutigoortuupput arnaaqallunaaq angutaalu kalaaleq angajoqqaaraai Ragnhild Bugge Christoffer Lyngilu kalistorfissuaq Finlynge 13-nik ukioqarluni Danmarkimut atuariartorpoq 1951-imi ilinniarnertuunguramik kalaallit ilinniarnertuungortut tallimaraat ilinniaaqarpoq Frankriimi Italiami uissaamilu filosoffitut tassa itisuunik eqqarsartartutut palasitullu 29-nik ukioqarluni nuummut uterpoq katuullillu oqaluffianni palasimut ikiortitut sulilerluni nuliaminut siullermut asannilerami palasitut sulinini qimattariaqalerpaa isumaginninnermilu ikiortitut sulilerluni 1974-imi koanniarami pisortangornissani tikillugu ukiut inerlaneranni Finlynge oqallisissiarpassuarnik allaaserisaqartarpoq maani avatitsinnilu allanneq tungavilersuillunilu oqalliseqataaneq piginnaaneqarfigaai oqaatsilluarlallit atugaralugit taamaattumik suliamut tiguartissimaaraangami tungavilersuutissanik amikkittoorneq ajorpoq nammineq oqartarpoq kuulipiina tigumiarlugu eqqarsarluarnarnerutillugu inuiaqatigit ineriartornerat isornartorsiusinnaasusseqarluni alaatsinaataraa arlalinnik atuakkiaqarpoq oqallisissianik oqallinnermullu peqataajumasarpoq pingaartumik sammisat assersuutigalugu sakkutooqarnermut sillimaniarnermut kalaallillu nunaata namminersulivinnissaanut tungassutseqaraangata Finlynge piumanerusarpaa kimilinnik oqallissinaaneq tamanna iiaasinnerlugu inatsiartunut ilaasortap Johan Lund Olsennip ilisimaaraa oqallisqatigalu nuannersuusuusarpoq finni кисянаам qingarnartorusuusarpoq oqallisqatigissallu тас тунгавилерсуиллуартарпоq соонам наммини исуммани тааккуа алиангисманиартарпаа амма утеритту пилуруссуугами кисян таамани фиассиккуни тас ииффум акерлиуниат эққарсаатигалуит таамани исмақатигитториоруссуугут тассами инуа тақатиги таамани сиумуккуллу каттуффилмаан нунатсинни ииффимингаани аниниартут сулеқатигиппут тассанлу апеққумми тасс исмақатигитту пилуссуугут кисян апеққутини аллани
тас пингаартума укиун кигулларни пингасуни наминерсэрн пиллуу исмалиоқатигистани сулинитсинни имаатто исмақатигингиттақаагут оқаллиннерни финни исуммерсортарнера ааллаавеқарторуйоруйуссууоқ имма данскит таат америккармиут исигинниттааси аннингаанник уаулли иммаама уут ааллаавиппут алламииннерусартоқ таамаама апугааттарпугут аама ассертууттарпугут кисианни таамаккалуартоқ соонам икингутигиилта имаатто пеқатигииттарпугут ааммалу илагииттарпугут намминерсорнер пиллуа таатимититалиами илаасортатут финлюнгип нунатта намминерисаминик саккутооқалерниссаа иллерсорпаа. Det har noget at gøre med det der nation building, som vi taler om. Det er noget med at bygge et samfund og et folk, der vil selv. Der bliver talt meget der er blevet talt meget i mange år om den grønlandske ejerret til Grønland. Når man gør det, så tænker man straks på mineraler og sådan noget. Og så kommer der en lang diskussion. Jeg vil meget hellere i første omgang tænke på vandet. Vi har 200 sømil. Her der har vi ikke 200 sømil, men ud til midterlinjen over til Canada. Længere sydpå bliver det til 200 sømil. Og så er der rundt om Kap Farvel og op. Det er vores vand. Der er ingen, der anfægter, at det er vores vand. Alt, hvad der er af økonomiske rigdomme der, det er vores fisk. Den fisk, vi ikke selv kan tage eller vil tage, den sælger vi fiskerettigheder til. Og den køber de glade fro og betaler 100 millioner for hvert år i Bryssel. Ja, det er vores. Kan du så forklare mig, hvordan kan det være, at der ikke i folket er en vilje til selv at forsvare disse grænser? Hvorfor skal man indforskrive danske værnepligtige til at sejle rundt og passe på grænserne til vores vand og vores fisk? Jeg hører en dyb tavshed. Jeg hører ingen forklaring. Jeg stillede et spørgsmål og får ingen svar. Nej, og jeg stiller dette spørgsmål ud i den grønlandske offentlighed og hører en dyb tavshed. Ikke? Der er ikke noget svar. Der er ikke mening i det. I et folk, der bliver ved at stå og stampe i jorden og råber, det er også for dårligt, det ikke er vores, så kan vi ikke få lov til selv, og så bum. Værsgo, tag ud og sejle rundt og beskyt vores grænser. Hvorfor skal det være danske? Jeg begriber det ikke. Nå, det gør jeg nok. Jeg tror godt, jeg begriber det. Men det er ikke det svar, folk gider at høre. Ja. Jo, selvfølgelig skal vi have en værnepligt. Og det er ikke nok at gøre det der frivilligt. Det har været frivilligt dernede. Og der er mange unge grønlændere, som med stor fornøjelse og stort personligt udbytte har fungeret som såkaldt værnepligtige. Det er jo et meget morsomt udtryk rent sprogligt, at være såkaldt værnepligtig. Såkaldt frivillig værnepligt. Såkaldt frivillig værnepligt hedder det, ikke? Ja, okay. Det er sprogligt en monstrositet at tale sådan, og det er fænomenet også. Det hører ingen steder hjemme i det Grønland, der bruger den retorik, som vores politikere gør dag efter dag. Vi hørte det lige i går eftermiddags. Hele eftermiddagen sidde og bruge den der retorik om Grønland som vores eget og alting, og selv tage ansvar og dit og dat. Jamen hvorfor i alverden tager de så ikke ansvaret op og går ned og melder sig? Værsgo. Do it!